Forresten, og velkommen til Dyrenes Verden. Jeg er Philip Jensen, og det er Simon. Vi har et fint område her, det vil også kaldes en rundkørsel på dansk. Det er meget fint, det er meget fint. Og derovre til højre ser vi et meget sjældent dansk dyr. Ja, det er en hare. Den er meget, meget utydelig, men den løber der, og den løber meget stærkt. Der var den. Der var simpelthen hurtigt. Den peger røv af os, hvilket er et tydeligt tegn på foragt. Ja. Ellers er den bare stangledelig. Og humor. Ja. For haren er det sjoveste dyr i verden. Ja. Vi prøver så at gå her ned af Frederikshavnvej, som man også kan se her. Så det kan komme lidt tættere på. Frederikshavnvej. Det er meget, meget utydeligt, men der står Frederikshavnsvej der. Og haren løber igen. Han løber over vejen derovre. Meget farlig. Meget farlig situation. Det kan jeg slet ikke klare. Ja, vi prøver at gå ind i Sæby. Den er væk fra haren. Ja, væk. Modsat vej af haren. Det var det der område her, den løb i over i det her græs. Meget farligt. Det er helst en harlort. Ja, meget heldig. Lappe. Det var alt for Philip og Simon for det der afsnit. Godnat.